Skal man spise det? Det er kød. Det er det. Skal man spise det, hvis man tager det? Ja. Nej, man må godt spise det ud. Det skulle ikke skal smage på det. Ej, det gider jeg ikke. Ej, okay. Kom. Ej, jeg vil spise det. Det var smag. Det er bare kød med sovs. Kød med sovs. Det smager godt. Dag. Det er ikke nu. Jeg tror, det er meget uhyggeligt. Kom, skal med. Det er lige sådan, der står også. Der er lige kommet blod på, hvis man blod på, hvor jamen, det er en lyd. Ser du? Jeg er bange. Er du bange? Kom nu. Hvad vej skal vi? Jeg troede, det var Thomas. Hej, Thomas. Du var godt lidt. Hvad var det, der var derinde? Det var slet ikke klokken. Jeg står og styrer det her. Når den er hånden, så styrer det. Det må vi.